Selv på sådan en frostklar dag her i Danmark, hvor himlen den er helt blå, så kan vi jo sagtens tale om noget, der er helt sort. Fordi hvad er egentlig det egentlig automatik-rabatter og i Black Fridays? Jamen, er det, at man gerne vil have sit brand til at blive mindre værd? At man gerne vil have produkterne kommer til at blive mindre værd? Er det dårligere kundeloyalitet, eller hvad er det egentlig? Jamen, hvis vi tænker os om, hvad får du så ud af at købe et produkt, som er nedsat med 20%? Bliver du et gladere menneske af det? Tror du, dit brand det bliver mere værd? Lad os tage regnestykket og sige, at du nedsætter et produkt med 20%, og du har en bundlinje på 20% på produktet, eller en fortjeneste på 20%, så skal du faktisk sælge 400 gange så mange produkter, som du ellers skulle. Det modsatte eksempel, hvis du tager 5% mindre i rabat på det samme produkt, jamen så kan du nøjes med at sælge 20 gange færre af produktet. Det var da et sjovere regnestykke, synes du ikke? Hvis vi prøver at kigge på det på en anden måde, hvis du som kunde bliver tilbudt 10% eller 20% eller 25% i rabat, hvor glad føler du dig så som kunde, og hvor unik føler du dig? Jamen det er klart, på en Black Friday, jamen der er selvfølgelig nogen, der får noget ud af det. Der er konceptbutikkerne og alle dem, der skal ligne hinanden, de marcherer sammen i samlet trop. Men er det det, man vil? Er det det, man ønsker som kunde, at handle et sted, hvor produkterne er ens, og priserne er de samme? Jeg tror faktisk på, at hvis du som kunde bliver tilbudt 11,8% i rabat på et produkt, jamen så føler du dig mere unik, end du gør, hvis du får tilbudt 20 eller 25%. Så tænk over kundeloyaliteten, tænk over dit brands værdi, når du fastsætter dine priser og dine rabatter. Tænk over, at en rabat, der bare er givet med per automatik, den skaber hverken kundeloyalitet eller gør, at dit produkt det bliver mere værd. Jeg tror på, at når man ser fine produkter, der hænger på væggen, så tiltaler de os bedre, hvis ikke de er fyldt med gule klistermærker. Så tænk over det, når du går ud og handler på en Black Friday, og tænk over det, når du fastsætter priserne på dine produkter og de rabatsatser, du bruger.